Hej, og velkommen til den her video, der viser, hvordan du kan bruge brugerstyring i Qplay. Er det sådan, du gerne vil bruge brugerstyring, så skal man også have inviteret de personer, der skal ind i systemet, og dermed oprette de grupper. Den måde, man gør det på, det er at gå op i toppen, trykke på sit navn, og så trykke med den, der hedder User and Teams. Herover på venstre side kan I se, at jeg har oprettet en testkonto, som jeg lige vil vise, hvordan det hele det fungerer i. Og herover har jeg så min admin-konto, hvor jeg kan styre det hele fra. Er det så, man gerne vil invitere en bruger, så trykker man på Invite Member. Man skriver vedkommendes e-mailadresse ind, og så vælger man den team, der nu er tilgængelig. Lige nu, da vi kun har et enkelt team lavet, så kan vi kun vælge den, der hedder Admin Team. Når man har valgt den og trykket Invite, så vil vedkommende få en mail med et link, hvor man skal trykke og så oprette sig til Qplay. For at kunne oprette et team, så går man ind under Teams, og så trykker man Create Team. Herinde skal man så som det første navngive, hvad hedder den her gruppe, vi kalder den IT Team, og så skal man vælge de personer, man gerne vil have i den her gruppe. Når man har valgt personerne, så skal man tage stilling til, jamen, hvad er egentlig gruppens rolle? Skal det være account admin, som er en fuld admin rettigheder, mulighed for at kunne oprette, mulighed for at kunne redigere og mulighed for at kunne slette. Så det vil sige, at man har mulighed for det hele i Qplay. Vælger man Global Access, så er det en mindre udgave af admin rettighederne. Du har stadigvæk mulighed for at kunne oprette, du har stadigvæk mulighed for at kunne redigere og slette, men du har ikke mulighed for at kunne styre brugerstyringen. Altså det vi er i gang med nu, har man for eksempel ikke mulighed for. Vælger man Restricted Access, så har man mulighed for at få det visuelle på skærmen, men man har ikke adgang til nogen af tingene. Så det vil sige, at i det her tilfælde, som et eksempel, har vi mulighed for at kunne se dashboard, playlist, design tool, players. Det hele kan vi se lige nu. Men når jeg trykker Create Team, så bliver det låst. Så har man ikke mulighed for at kunne se nogle af tingene, der er i de her grupper. Går vi tilbage og trykker Edit, så har vi også User Defined. Det er en, kan man sige, hvor man selv kan brugerdefinere ens rolle i forhold til, hvad man kan se og hvad man ikke kunne se. Så hvis vi sidder og leger lidt med det og siger, jamen vi vil egentlig gerne have, at den her gruppe skal kunne se dashboard, playlist, design tool og player. De har ikke behov for at se mediebiblioteket, integrationerne eller nyhederne. Så scroller vi lidt længere ned, til vi kommer ned til det, der hedder Global. Og så har vi de forskellige Global players og præstation og playlist. Det er sådan, at der er 3 forskellige, man skal tage stilling til. Den første, som er der, er den, der hedder Read. Og når man vælger den, så har man mulighed for at kunne gå ind og, se præstationen, se playeren, men man har ikke mulighed for at kunne gå ind på den. Så den er låst. Så hvis jeg nu trykker Global Presentation Read, trykker Update, og vi kigger herover venstre side, så kan vi se, at alle de andre menuer er væk nu, men vi har mulighed for at kunne se Design Tool. Inden under Design Tool kan vi se designsene, men vi kan ikke trykke på dem. De er simpelthen låst. Men vi kan se, at der er de her designs oprettet. Går vi tilbage og siger Write og trykker Update, så har man så mulighed for at kunne redigere, man har mulighed for at kunne gå ind og oprette, tilføje nye apps, men man har ikke mulighed for at kunne slette. Og den sidste er Manager. Med Manager-delen har du mulighed for at kunne gøre det hele i det given, i det rettigheder du har i forhold til at kunne se det i Design Tool. Så vi kan gå ind og oprette, vi kan gå ind og slette det hele uden problemer. Hvis vi siger Restricted Access, så det vil sige, at de skal ikke have adgang, de må gerne have det visuelle, men de skal ikke have adgang til det hele. Så kan vi trykke Update Team, så er det ikke mulighed for at kunne se nogle af tingene. Hvis vi opdaterer lige en gang, får vi alle menuerne igen. Så kan man gå ind fra sin admin-konto og trykke på Design Tool. Hvis det er sådan, man gerne vil have, at den her gruppe
skal have adgang til at kunne se den her gruppe af designs, som vi har her. Så går man op og trykker på den lille mand herover og trykker select a team og IT team, og her har man så igen mulighed for at kunne sige, hvad skal de kunne i den her gruppe. Skal de kunne bare læse det? Det vil sige, de kan ikke trykke på noget, de kan kun se det. Skal de kunne rette i det? Skulle de kunne, lægge nye apps ind i designet, men de har ikke mulighed for at kunne slette det? Eller skal de være manager over det, vil sige, de har mulighed for at kunne slette, de har mulighed for at kunne oprette, de har mulighed for det hele. Hvis vi bare giver dem rettighed til at kunne se det, uden at kunne rette eller noget, så trykker vi read og save. Kigger vi herover nu, så ser vi, at designsene kommer frem, men man har ikke mulighed for at kunne trykke på dem. Det vil sige, de er låste. Er det sådan, at man gerne vil have, at de skal se kun den ene ressource, det vil sige den ene præstation, så kan man gå op og trykke på de 3 prikker, og så sige Manage Resource Access, og dermed vælge teamet, og så sige Read og Save. Herover vil de så kun have mulighed for at kunne se det ene billede. Og på den her måde virker vores brugerstyring i Qplay.